Jeg har altid vidst, at jeg skulle leve af at være kreativ på en eller anden måde. Det tog mig lidt tid at spore mig ind på præcis hvordan, men jeg har altid vidst, at på den ene eller den anden måde skulle jeg ende med at leve af at være kreativ. Det, at jeg laver en kunstform, som alle ser, det betyder helt vildt meget for mig, at jeg får lov til at være så kreativ, og jeg får lov til at sætte mit eget præg på tingene, jeg får lov til at møde en masse forskellige mennesker. Jeg elsker alle aspekter i mit arbejde, fordi jeg får lov til lidt af det hele. Så jeg har aldrig nogensinde vågnet op og tænkt, at jeg gider ikke tatovere mere, for jeg synes helt klart, at jeg har det bedste job i hele verden. Jeg er rigtig meget perfektionist på alle punkter. Jeg gør aldrig noget halvt. Hvis jeg giver mig i kast med et eller andet, så skal jeg også gøre det 100%, og det er nok også derfor, at jeg har taget nogle ret drastiske, livsændrende valg hen ad vejen, fordi hvis jeg beslutter mig for at gøre noget, så gør jeg det også fuldt ud. Jeg er single og fraskilt 2 gange. Mine veninder kalder mig Ross, fordi jeg bliver skilt hele tiden. Jeg er rigtig meget familiemenneske. Jeg vil gerne have den der kernefamilie, men jeg er samtidig så impulsiv og udadgående, at det fungerer ikke rigtigt for mig at være sat og familiær. Jeg er både meget feminin på den ene side, og så kan jeg også være rigtig meget støjet på mange andre punkter, men det bliver man nok også lidt nødt til i mit job. Royal Copenhagen, det har betydet rigtig meget. Det har, selvom jeg ikke arbejder der mere, faktisk stor betydning i kraft af, at der er mange, der vælger mig som tatovør, fordi jeg har en baggrund inden for det. Der er mange, der vælger det ud fra, at de kan se, at jeg altid har været kreativ, og jeg er god til små nusseting og feminine ting. Og så betyder det også meget i kraft af, at det er der, jeg har lært rigtig mange af de ting, jeg kan. Jeg går rigtig meget op i godt håndværk, og det har jeg altid gjort, både som porcelænsmaler og som tatovør. Som porcelænsmaler tænker man over, at folk de betaler en middelsvær formue for et stykke dansk håndværk, for et stykke kunst, som de kan have stående og som de kan vise frem til deres gæster. Og man vil godt have, at folk de betaler for det bedst mulige resultat, og som tatovør går jeg nærmest endnu mere op i det, for det er kunst, folk skal have på deres krop resten af livet. Uanset hvad jeg laver, så prøver jeg altid at lave et bedst muligt stykke arbejde, og jeg synes også, at det er vigtigt, når man er kreativ og laver et håndværk, som jeg gør, at man altid prøver at forbedre sig. Alt jeg oplever inspirerer mig. Mennesker omkring mig inspirerer mig rigtig meget. Jeg kender rigtig mange sjove, skæve typer, som får nogle spøjse indfald en gang imellem. Og de ting kan inspirere mig rigtig meget. Ellers er bare generelt ting, jeg ser. Det kan være alt fra en blomst til en opsætning i et vindue i en eller anden butik, eller et eller andet fjollet Laura siger eller gør. Det hele kan inspirere.